Den gamle by har jeg kendt hele mit liv. Et citat fra Hendes Majestæt Dronningen, som også er titlen på en udstilling, der fejrer regentens 50-års regeringsjubilæum med afsæt i nogle af de besøg, dronningen har haft i den gamle by. Jamen, det var jo fantastisk. Første gang dronningen så Møntmestergården, det var i sommeren 99 til et kæmpestort arrangement, hvor hun skulle indmure en blykapsel med nogle dokumenter og nogle ting fra netop det år. Og så er det tanken, at om måske 100 eller 500 år, så er der nogen, der finder dem. Men hun så det her enestående bindingsværk, der stod højt rejst over torvet. Og det var helt tydeligt, der blev hun grebet af Møntmestergården. Og i de næste mange år, der kom dronningen jo mindst en gang om året, tror jeg, og var med til at følge alle mulige detaljer. Hvilke farvelag fandt vi, hvordan var bindingsværket sat sammen, hvordan skulle rummene disponeres for at være på den rigtige måde. At vi har ikke talt med dronningen om den her del. Og hun var måske nok en af de store eksperter på området. Så jeg gik tilbage til mit kontor og ringede til Haslund Christensen, som var hofmarschall, og han sagde, skriv mig et brev. Næste formiddag ringede han og sagde, at dronningen vil gerne komme på det tidspunkt, jeg var med til at diskutere tingene. Og det var farven på det her køkken. For godt nok havde vi dokumentation for det, men vi var også lidt usikre på det. Så da dronningen kom og så det, så sagde hun, den her farve, den kender jeg. Og det endte faktisk med, at jeg kom til at sige, at vi brugte næsten dronningen som konsulent. Det kunne hun ikke lide det ord, for hun fik jo heller ikke noget for det andet kop kaffe for det. Men vi brugte den, fordi hun har en stor viden om den tid. Hun, som hun selv siger, jeg bor jo i 1700-tals huse, og jeg har været med til at istandsætte mange af dem. Og der var flere historier om, hvor hun kunne sige, at på Fredensborg der var der lige det og det, og det passede lige præcis med den farve, eller det passede lige med det og det. Så det var en berigelse, når dronningen kom ud over det. Selvfølgelig var herligt, fordi dronningen er jo engang dronningen, og hun er spændende at være sammen med. Her er hun på besøg, og der kigger vi på den store, fine italienske trappe. Og der har vi konservatoren og dronningen. Og der kan vi se, hun kigger på nogle farvelag. Og det er godt vidnesbyrd om, at dronningen har den der viden, så hun ser tingene. Hun går i detaljer med den, og hun har viden om det. Malet ovenpå, så vi kunne lave den her i den rigtige udgave. Men det var det, som dronningen var med til at kigge på der. Og det er jo et vidnesbyrd om, hvordan hun kan lide at gå i detaljen og møde den rigtig dybe, dybe faglighed, som der jo heldigvis er i den gamle by. Og her i Møntmestergården, der kan man jo holde fester. Det er jo et fantastisk, det er et af de fineste rum, der overhovedet findes i Østjylland. Og en gang jeg havde en konference for museumsfolk fra hele verden, der tænkte jeg, at når man kommer til sådan en konference, så er der tit nogen, der spørger om borgmesteren eller kulturministeren kunne komme. Så tænkte jeg, at jeg spørger skis med dronningen. Jeg spurgte dronningen, om hun ville være med til den afsluttende fest, og det ville hun gerne. Og så sad hun her sammen med 120 museumsfolk fra hele verden og var med til at diskutere museumsspørgsmål og sådan noget. Det var jo simpelthen herligt. Og så havde vi i øvrigt Café Kølbert til at komme og underholde. Og det var også lige noget som mor dronningen. Så det var herligt.